Så er der vores juice. Så er jeg på vej hjem til min mor, fordi jeg skal hjem og redigere. Jeg skal redigere selvfølgelig vloggen, der skal op i dag, som altid jeg skal. Og så skal jeg redigere, det vi har været over at filme i forgårs og i går. Det blev lidt sent her i går, da jeg sov i hjørnet, og jeg skal bare hjem og begynde at reagere, fordi jeg skal have den færdig til på mandag, den video der, så jeg har en smule travlt. Men må ikke det går. Jeg skal i hvert fald bare knokle i gemmus. Men lad os komme hjemad. Og jeg endte op med Mathias og dem, der sidder og redigerer vlog. Og så jeg sidder og får redigeret sådan, faktisk næsten halvdelen af den video der. Og det er meget godt, for den skal allerede være færdig på mandag. Men nu vil jeg lige gå ned i Circle K, tror jeg det hedder. Circle Key K, Q. For Mathias er bundet en focaccia-bolle. Og der går vi lige 2 kilometer ned for at hente. Hey, lige mens vi var på vej hernede, kom jeg til at tænke på, gå lige ind på guldtuben.dk og så stem på mig i alt, det gør. Så er nogle drengerøv. Vi er stadig på vej ned for at hente focaccia. Så ja, det var slet ikke akkurat det der. Vi skal stadig på vej ned for at hente focaccia. Hvor langt er der nu, Mathias? Det er lige på den anden side af den bro her, jo. Men hvor langt er vi så gået? Så er vi gået 800 meter. Og nu kæft, vi er gået mere. Vi er ikke gået mere. Vi er gået omkring 2 kilometer. Men der er 1,7 i det hele. Du lukker bare røven. Det skal få det til at lyse, men vi går langt. Nej. Det er været til at få din focaccia nu, når vi er gået sådan 2 kilometer for den. Ja. Du har fået den frem her. Mm-hmm. Tror du, den kommer til at smage godt? Jamen, jeg ved, den kommer til at smage godt, for jeg spiste den i går. Vandt du også en i går? Nej, det vandt jeg for 2-3 dage siden, så brugte jeg den i går. Okay. God dag. Nå, men er du så glad for din focaccia, vi har gået 2 kilometer for? Det ser ikke så god ud som i går, synes jeg. Plus at det er med pepperoni i stedet for skinke. Nå, prøv at se den. Den ser virkelig... Der er ikke så meget ost på, hva'? Ja, den ser meget tør ud, hva'? Den er ikke tør. Er den ikke tør? Ja. Den er meget tør. Nej, prøv at trykke der. Den er tør, tryk der. Mathias. Den er tør. Tryk der. Den er tør. Ja. Det var den. Ja. Men kun ud i kanten. Nå, det gør det helt godt, jo. Var det de 2 kilometer værd? Hvor har du filmet? Ja, lige stået. Jeg har tabt en pølse ud af munden. Var det de 2 kilometer værd? Ja. Det er ikke 2 kilometer! Jeg har fundet ud af, at den der østen spiller godt med 7 brødre. Har jeg fundet ud af det? Ja. Det er fordi, jeg altid har sagt, at det er ulækkert. Jo, men det skulle fordi, det ser sindssygt ulækkert ud. Det har det bare fået... Det var de sygeste China-box. Jeg har bare fået folk at vide, at folk har fået dårlig mave i det. Det er nok det eneste sted i Odense, hvor jeg spiste en China-box fra, hvor jeg ikke fik dårlig mave. Okay. Det er sygt dårligt, tænker jeg. Jeg har redigeret og spændt. Jeg har redigeret, og så har jeg spillet Pokémon. Og nu vil jeg lige hoppe i bad, fordi at, nu er vi åbenbart blevet enige om, at vi skal ned i byen og se, hvad der sker her senere i aften. Det bliver spændende. Vil du lige hurtigt fortælle dit DIY track, når du ikke kan passe dit bælte mere? Nu skal vi også lige huske at sige, at det er fordi, at bæltet er blevet for stort og ikke for småt, at jeg ikke kan passe det. Vi har tabt mig mega meget. Okay. Men det er bare at tage 2 snørebånd, binde dem sammen, og så har vi et langt bælte her. Det fungerer faktisk bedre end et bælte på mange måder, synes jeg. Man kan se det i brug. Ja. Jeg klemte sgu da, at jeg ikke kunne få mit tommelsort. Hvad? Lige nu du har 2 maver. Hvorfor? Fordi... Så er det bare ligesom at binde en skov, faktisk. Ja. Vi er oppe med bukserne, det er ikke pænt med hængerøv. Hold her, fordi ellers går det hurtigt op. Ja. Vi må holde. Altså. Lige præcis. Så. Ah.
lige sidde lidt pænere. Sådan der. Nice. Det var hurtigt, det var for langsomt. Ja. Væltede bare ud med fedt igennem tænderne og sådan noget. Smager det godt? Mm. Ja. Det er stadig ikke sat morgen på. Vi er på vej op med Pat. Og så er vi på vej op for at hente Christian og Frederik. Så kommer hjem langvejs fra. Og så skal vi, jeg ved sgu ikke, drikke nogle bajer og se noget Pokémon. Jeg ved det sgu ikke, om vi tager byen. Jeg aner ikke, hvad fanden vi skal. Der er ikke nogen planer. Hallo? Pets. Hallo, hovedbrød. Ja. Skal du sige, give mig hånd, eller hvad? Ja, det er okay. Okay. Ja. Så er der okay. Ja. Yeah. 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 Jeg kan ikke spille med, mand. Jeg prøver at sidde og prøve at lave det. Jeg bliver nødt til at sidde og presse den ind sådan her, hvis jeg skulle kunne gøre det. Gør nu bare. Eller morgen, det ved jeg ikke. Jeg går i seng nu. Jeg skal rimelig til op i morgen.